I dag skal vi høre om positiv psykologi. Og positiv psykologi det er psykologi om det, der fungerer godt i livet, om det at have det godt, og også om det at indrette arbejdspladser og skoler, uddannelsesinstitutioner på en måde, så folk gider at være der. Og det ved vi meget om i dag. Det er blevet udforsket gennem mange år, men de seneste 10-12 år har man haft en ny gren af psykologien, som hedder positiv psykologi som har fokuseret særligt på det her. Og positiv psykologi er vigtig af flere grunde. Den ene grund er, at selvom positiv psykologi egentlig er almindelig psykologi, så har den almindelige psykologi haft en tendens til at dreje i retning af det negative. Og er de måske op mod 50 milliarder kroner eller dollar, der er brugt siden 2. verdenskrig på forskning og udvikling inden for det psykiatriske og det psykologiske område der er omkring 90 procent af midlerne gået til diagnoser og behandling til sindslidende, folk med depression osv., som har haft behov for hjælp, som har været værdigt trængende, som har fået politikernes opmærksomhed til, at det er der, vi skal lægge midlerne og øh, prioriteterne, men samtidig på en måde så de positive sider af tilværelsen, det der gør livet værd at leve, det der gør, at vi står op om morgenen, det der gør, at vi har det godt, ikke har fået nær så meget opmærksomhed. Selvom det egentlig er det, alle ønsker sig, og det vi alle sammen stræber efter at opnå. Så i dag der vil jeg snakke om øh, positiv psykologi sådan lidt grundlæggende. Hvad er det for nogle forskningsområder, vi kigger på. Øh, og specielt fokusere på øh, det aspekt, som vi kalder trivsel. Og gøre det i sådan en kontekst af kompleksitet. Vi ved alle sammen, at vi lever i en kompleks tid, hvor det er svært at overskue, hvad der foregår. Og man kan blive forvirret, man kan blive stresset, man kan blive angst, man kan blive ked af det, fordi man ikke ved, hvad man skal gøre, når der nu er så mange forskellige ting, man ikke kan overskue. Og specielt i sådan en situation er det vigtigt at forstå i hvert fald to ting. Det ene det er, at kompleksitet i sig selv ikke er noget dårligt. På en måde er alt kompleksitet. Det skal vi komme tilbage til. Men der er også en anden grund til, at det er vigtigt at tænke positivt psykologisk ind i den øh, sammenhæng, og det er, at man kan gøre meget selv, øh, som man måske ikke er opmærksom på, man kan gøre, hvis humør daler lidt, eller hvis man har konflikter med kæresten, eller har svært ved at finde ud af det i skolen, og ikke lige ved, hvad man skal gøre. Så lad os kigge på de hovedområder, som vi arbejder med inden for positiv psykologi. Og der er fire områder, som jeg lige sådan skematisk vil sætte op for jer her. Det første, det er sådan overordnede rammebetingelser, kunne man sige. Vi kalder det gode, meningsfulde institutioner. Det vil sige, det er familier, skoler, øh, venskaber, arbejdspladser osv., som man kan sige en masse om, hvordan fungerer psykologisk, hvis man kigger nærmere på det. Og der er meget stor forskel på, hvordan folk trives i, henholdsvis et diktatur og et demokrati for eksempel. Det er næsten generelt sådan, at folk i demokratier er gladere end folk i diktatur for eksempel, fordi demokratier tillader befolkningerne frihedsgrader, som man ikke har i diktatur. Og vi har det i vores biologi, i vores hjerner og i vores almindelige omgang med hinanden, at vi har det godt, hvis vi synes, vi er fri til at handle og selv kan bestemme, og vi har det dårligt, hvis vi føler, at vi er tvunget til at gøre en masse ting, vi ikke ønsker. Hvis man har gode arbejdsvilkår, hvis man har gode betingelser i det samfund, man lever i, så får man mulighed for at bringe det bedste frem i mennesker. Hvad vil det sige? Ja, sådan I psykologisk fagsprog, der kan man tale om individuelle styrker for eksempel. Og individuelle styrker, det er det, du har. Det er det, du har, som du er god til. Og der er sådan groft sagt seks områder, som man kan sige booster din performance, booster din evne til at, at gøre noget, du gerne vil. Du kan have nogle personlighedstræk, for eksempel. Det er så noget med, om du er en meget indadvendt eller en meget udadvendt person. Og der er noget, noget af det er arvet, og noget af det kan man tilegne sig. Det er så noget med, om du er meget omgængelig og godt kan lide at være sammen med, med mennesker, og øh, samvittighedsfuld og sådan noget, eller om du er lidt ligeglad med de ting. Og I tænker sikkert, det er et spørgsmål om god opdragelse, det han snakker om der, men det er det ikke nødvendigvis. Noget af det ligger også i vores gener, faktisk. Der er også noget som talenter. Talenter, samtidig taler man også om intelligenser, og der er forskellige af dem. Man kan være god til noget med tal, man kan være god til noget med at finde rundt i skoven, man kan være god til at spille basketball, man kan være god til at male billeder eller tage fotografier, man kan være god til at danse, man kan være god til at læse bøger. Man kan være god til at fortælle historier. Der er mange slags talenter. Og det er vigtigt at være opmærksom på, hvad man er god til at dyrke de områder. Og hvis man er dårlig til noget, vil det være godt at bruge sine styrkeområder ind i de områder, hvor man er dårlig også. Fordi det giver en meget bedre prognose. Det er meget sikrere. Meget bedre sats og sats på at bruge sine styrker, hvis man har et problem med et eller andet, end at bruge sine svagheder. Det tænker vi ikke altid over, fordi vi tænker, en svaghed, jamen det er jo en svaghed, og et problem er jo en svaghed. Så der har jeg jo en svaghed, det må jo være det, jeg skal kigge på så. Ja, men hvis du for eksempel har læsevanskeligheder, eller problemer med at lave bogholderi, eller et eller andet, jamen så, men du er god, du er en udholdende person, og du er sikker, når du først sætter dig ind i noget, og du har kreativitet for eksempel, ja, så kan du måske finde nye måder som du lettere kan lære at læse på sammen med dine lærer eller sammen med dem, der hjælper dig. Og uden at skulle reklamere for kreativ bogholderi, hvis man har svært ved at gide og lave momsregnskab eller lave sådan besværlige administrative ting, ja, så kan det være en hjælp, hvis man bruger sine, sine, sine styrkeområder ind i de øh, opgaver også, således at de trods alt bliver til at have med at gøre ens humør stiger faktisk målbart, hvis man lykkes med det, og ens succesrate stiger selvfølgelig også. Fordi hvis man gør noget, man er god til, hvis man bruger sin styrker, så er chancen for succes selvfølgelig større, end hvis man øh, ikke gør det. Så er der så noget som øh, interesser og værdier, som er noget med at at der er to enæggete tvillinger, og den ene er interesseret i et stof, og den anden er ikke. Så Det er en styrke. Eller forestil jer at der er, du arbejder på en arbejdsplads, og de har nogle værdier om ansvarlighed og kreativitet for eksempel, men det er ikke lige dig. Du er mere til hygge og noget andet. Så vil det være sværere at identificere dig med den arbejdsplads, end hvis du faktisk er sådan en, der siger, at jeg er her, fordi kreativitet og ansvarlighed, det er lige mig, og det er det, jeg altid har, har, har tænkt i. Og endelig er der noget, der hedder karakterstyrker. Og karakterstyrker, det er et nyt, meget vigtigt forskningsområde inden for positiv psykologi, som handler om, at der er en lang række styrker i tilværelsen, som vi ikke normalt er opmærksomme på, når vi går i skole. Fordi i skolen, der er fagene ofte delt meget op efter vores talenter. Noget med tal, noget med, med bogstaver og sprog og fysik og naturvidenskab osv. Den slags opdelinger. Men karakterstyrker handler om noget, der går på tværs. Det er for eksempel sådan noget som glæden ved at lære eller øh, det at være venlig over for andre, eller høflig, eller taknemmelig, eller udholdende, eller retfærdig, og alle sådan nogle ting, som er styrker, der bliver påskyndet alle steder, alle steder i verden, hvor man kommer hen, og for eksempel er venlig og taknemmelig, bliver dørene lukket op. Folk kan bare godt lide hinanden, øh, hvis de er venlige og taknemmelige i forhold til hinanden. Og det kræver ikke ret meget talent selvfølgelig at sige tak, og i øvrigt lige være venlig og høflig. Men, men man kommer utrolig langt med det, og den form for styrker er det vigtigt, at man også styrker i pædagogiske sammenhæng i skolen, i uddannelser, men sandelig også på arbejdspladser, som, som mange af jer vil vide. Så det er, hvad man kunne kalde noget af det bedste i mennesker, man kan bringe frem, hvis rammerne er for det. Og hvis man bringer det bedste frem i os, ja, så er sandsynligheden også, at vi bliver glade, at vi opnår trivsel. Og trivsel, det er sådan et overbegreb, som er lidt svært lige at definere præcist. Og det behøver man heller ikke, fordi det, det fungerer bedre som overbegreb. Men det dækker over sådan noget, som I kan se her, som positive emotioner, for eksempel. Glæden ved at spise god mad, eller nyde en god udsigt, eller høre noget god musik, eller hygge sig sammen med vennerne. Det kan også være sådan noget, som at man er engageret i et computerspil, eller en spændende bog, eller at du leger, eller øh, at du er på vej op ad et bjerg, og selvom det går ondt i benene, så lægger du ikke mærke til det, fordi du er så optaget af at komme op på det der bjerg, for det er så skønt at være bjergvandrer. Eller det kan være sådan noget som mening. Oplevelsen af, at det betyder noget, hvad jeg gør. Jeg hører til her, jeg hører til, at jeg er en del af et større fællesskab. Den form for øh, trivsel er vigtig for folk, giver dem drivkraft. Og vi kan tåle utrolig meget elendighed og modgang, hvis vi oplever, at der er en mening med galskaben, som vi siger. Og så er der sådan noget som sociale relationer, som gør en verden til forskel. En meget kendt forsker, Noam Chomsky, som er verdens angiveligt mest citerede nulevende forsker og som er cirka 80 år gammel, han blev spurgt for nylig om, "What is love?" Hvad er kærlighed? Og hans svar var, "I don't know. All I know is that life is empty without it." Og det ved vi alle sammen. Hvis kærligheden ikke er der, så er det næsten ligegyldigt hvor god du er til matematik. Hvor mange skruer, du kan skrue i din BMW. Ikke? Det er ligesom om, det ikke rigtig betyder noget, hvis, den er, hvis det andet ikke er med. Og det fortæller også noget om, når vi snakker uddannelse og skole osv., og hvor vigtigt det er, at det faglige og det sociale ikke bliver set som sådan et enten-eller-forhold, men som gensidige forudsætninger for hinanden. Så hvis du har venner i skolen, du har det godt i skolen, så vil du være meget mere motiveret for at lære fag, end hvis du ikke har det. Og hvis du klarer dig godt i fagene og har oplevelse af, at jeg kan også få succes, selvom jeg ikke nødvendigvis behøver at være den dygtigste til alt, så vil det være meget lettere at være venner med de andre. Fordi de kan se, at han kan noget om det, eller der er et land her, som jeg kan bruge også. Hvorimod hvis man skaber en skole, hvor der er en hel masse, som ikke rigtig får lov til at blomstre, som bare er med på en kigger, og aldrig rigtig får lov til at få succes, fordi de ikke rigtig finder deres styrker frem, ja, så kan man forvente det modsatte. At det vil være svært at falde til, og der er en stor sandsynlighed for, at mange dropper ud. Og så er der det der, hvad er meningen med mit liv helt overordnet? Den der dybe eksistentielle øh, mening også, som, som simpelthen handler om, hvorfor lever jeg? Hvad er det, jeg vil med mit liv? hvis jeg kun kunne ringe til en person, her hvor jeg står er på vej til at falde ned af et eller andet, jeg kan se, at jeg kan ikke redde mig selv, fordi der er et eller andet helt galt. Jeg står på et bjerg for eksempel, eller jeg hænger i et eller andet. Der er noget, der er ved at gå helt galt for mig. Hvad vil jeg gøre? Hvem vil jeg ringe til i den situation? Hvad vil jeg fortælle den person? Hvis man stiller sig selv sådan nogle spørgsmål, så får man sådan et, et ganske godt billede af, hvad det virkelig er, der betyder noget for en. Og hvad det virkelig er, der er værd at stå op for om morgenen. Og det er godt betale sig at gøre det en gang imellem, selvom det sådan er lidt overdramatiseret, kan man sige, Find finde på sådan nogle eksempler. Til. Men, men det er godt betale sig at gøre det, fordi der er så mange påvirkninger i hverdagen, i den her komplekse hverdag, som, som betyder, at vi ikke når det, vi skal. Og ikke når at tænke over, hvad der er vigtigt for os. Og endelig kan man sige, hvis man udfolder sine styrker, og hvis der er strøm på batteriet, hvis man trives, så er sandsynligheden for succes selvfølgelig høj. Og succes er noget, man også kigger på. Performance, achievement og hvad det nu hedder på engelsk. Men succes er vigtigt også i det større sammenhæng af en bestemt grund, nemlig det, at når vi kigger på succes i samfundet, så er vi tilbøjelige til at kigge meget på standarder. Lever det op til en bestemt standard, det vi laver her? Lever vi op til standard? Kan vi konkurrere med de andre lande på en bestemt standard? Og glemme, at halvdelen af et velfungerende samfund består, handler om, at mennesker er vidt forskellige. Det er fint i skolen for eksempel, at vi skaber små standarddanskere. Det lyder ikke så godt, men det jeg mener, det er, at det er fint, at vi skaber børn, der kan læse på samme måde næsten, som kan skrive på samme måde, som kan tale på samme måde, som forstår hinandens sprog, for de har samme modersmål, som har et minimum af fælles værdier, så de kan danne kultur og respektere hinanden for det osv. Det er fint at skabe de standarder. Men når det er sagt, så er den anden halvdel af opgaven selvfølgelig at, gøre, at bidrage til, at alle de her børn kan blive gode til at være sig selv. Unikke borgere. Dannede og det, der er på spil der, og som gør, at positiv psykologi også er vigtig forskning at bringe ind i den her sammenhæng, er blandt andet, at fordi det er let at måle standarder, og skrive om dem i avisen, og sammenligne, og styre efter det, og lave mål og kontrakter efter standarder, så er der en stor risiko for, at halvdelen af det, det hele handler om, nemlig at skabe unikke mennesker og skabe plads til liv, ikke bliver ikke får tilstrækkelig opmærksomhed, og at man faktisk oplever, at i takt med, at man stræber efter de her standarder, bliver livet lidt fattigere, øh, det sociale liv øh, lidt, lidt, lidt kedeligere, uden at der er nogen som helst, der har en interesse i det, heller ikke de, som ønsker flere standarder. Så her kan positiv psykologi bidrage med noget, og vi kan tage en pile på det hele her, en dobbeltpile for at sige, at der, der er videnskabelig korrelation mellem alle de her områder. Sådan så, hvis det går godt på et område, så er sandsynligheden, at det også går godt øh, på et andet område. Så vil jeg sige kort, hvad kompleksitet er. Slut af med det. Kompleksitet øh, er et udtryk for, at verden er sammensat af en masse dele, som hænger sammen. Hvordan kan man fungere i den? Hvordan kan man trives i den her store helhed af dele, som verden udgør? Ja, der er to typer processer, der skaber trivsel helt generelt, hvis man håndterer dem ordentligt i menneskelivet. Den ene type processer er vækstprocesser. Vækstprocesser er processer, hvor der bliver mere noget. Hvor du for eksempel bliver dygtigere, du lærer noget. Eller hvor du skaber en iPad, fordi det kan du sammen med dine kammerater, og tjene penge på den. Det er kreativitet. Hele vores kultur, hele den menneskeskabte verden er udtryk for, at nogen har fået idéer, nogen har sat det i produktion, nogen har kunne gavne andre øh, med deres produkter osv. Øh, på en måde, så øh, kulturen er vokset frem og blevet mere og mere kompleks. Og hvis børn, voksne, unge mennesker oplever, at kunne lære effektivt i hverdagen, at kunne gøre en forskel, være kreativ i hverdagen, så vil de have det meget bedre end ellers. Den anden type processer, som er, er vigtig for trivsel, som definerer det, det er friheden til at kunne regulere balancerende processer. Det, det handler om, at hvis der er for meget af noget, hvis du mangler væske, eller hvis du mangler mad, eller hvis du mangler kærlighed, eller hvis du mangler orientering i tilværelsen, så kan du gøre noget, så er du ikke låst fast. Hvis du er låst fast, så bliver du deprimeret, hvis ikke der snart sker noget, fordi det er lidt ligesom i økonomien i samfundet. Hvis økonomien går i stå, så kalder man det økonomisk depression. Hvis tankerne går i stå eller begynder at køre i ring uden at der rigtig sker nogen fremdrift, så får vi psykisk depression. Det bidrager i hvert fald til det. Så det er meget vigtigt, at hvis vi vil forstå trivsel, at vi forstår, at der er de der to typer processer. Og her kan I få et par billeder afslutningsvis, som, som illustrerer, hvorledes vækst og balance foregår i naturen. Her for eksempel en bøgeskov. Forestil dig, du ligger på, på jorden der på, på, i skoven og kigger op i den her bøgeskov. Prøv at se, hvor flot det er. Prøv at se, hvor flot det er. Se, hvordan det, du ser her, det er sådan et kæmpe majestætisk teater, hvor træer vokser mod himlen, mod solen, næres af vand og gødning osv. i jorden og samtidig balancere, regulere i forhold til det. Der er ikke nogen plan rigtig på forhånd. Der er ikke ret meget plan på forhånd. Prøv at lægge mærke til det. Men der er vækst, og der er balance. Og det gør, at du får en skøn skov, du får en sund skov, du får noget, mennesker kan lide at være i, og du får noget, som igennem mange, mange millioner år har været en biologisk succes, for så vidt vi har haft bøgeskov i mange, mange millioner år. Det er også sådan, at man kan sammenligne det der på en måde med at spille fodbold. jeg vil slutte af med en pointe om, hvordan man kan skabe trivsel og mistrivsel i en fodboldkamp. Forestil dig for eksempel, at du spiller fodbold, og du vil ødelægge den her kamp, fordi du er en ond træner. Hvordan kan du gøre det? Ja, du kan for eksempel sige, nu aftaler vi på forhånd, hvor mange mål der skal scores, og hvem der skal score det, hvornår. Den kamp dør lige på stedet. Hvad har det med det her at gøre? Det har det med det at gøre, at den bøgeskov her, den er ikke målfastsat på samme måde som den der fodboldkamp. Den vokser fra. Det levende og det inspirerende for den her bøgeskov, det er, at der er en hel masse, som ikke er fastlagt på forhånd. Hvad har det med fodbold at gøre? Nøjagtigt det samme i fodbold. Du kan sagtens have fodboldkampe med mål og sidelinjer og rammer og naturlov og alt muligt, der fungerer. Men ikke hvis du aftaler slutmålet for nøjagtigt, så gider børnene ikke at spille, så gider fodboldspillerne ikke at spille. Der skal ligesom være en risiko, der skal være en kamp, der skal være en chancetagning, der skal være kreativitet på banen. Og det at skabe gode vilkår for vækst i for eksempel en fodboldkamp, indebærer, at mål ikke definerer slutprodukter, men at mål tjener som midler til gode processer. At fodboldmålene er midler til gode processer, så får du en naturlig fodboldkamp med masser af kompleksitet, med masser af uforudsigelighed, med masser af spænding, og som for den sags skyld kan ende 0-0 og stadigvæk være en glimrende fodboldkamp for de, der spiller, glimrende underholdning for dem, der så på, og kompetenceudviklende for dem, der er på banen. Så det var en lille smagsprøve på, hvad positiv psykologi handler om, hvordan det kan fortælle noget om, hvem vi selv er, hvordan vi kan fungere sammen, og hvordan vi kan indrette samfund og institutioner på en måde, så vi trives i dem. Jeg håber, I fik noget ud af det, og tak fordi I lyttede.